Halløj og velkommen til. Så fik jeg alligevel brugt det her hæslige skin, som jeg fik af Saki for lang tid siden. Det er en moth, hvad hedder den på dansk? Natsværmer, tror jeg. Det er fordi, der kom sådan et nyt item i spillet. Firefly jar, tror jeg det hedder. Men de kan kun få som natten, nær vand og bål, tror jeg det er sådan, vi har... Ja, mener det sådan der. Og så ligger de så og lyser på jorden, så samler man op, så får man sådan et glas med fireflies, som hedder ildfluer på dansk. Dem kan man så kaste som sådan en molotov, og så sætter den ild til alt muligt. Og de er meget svære at finde, fordi netop det med, de kun er om natten, og der er begrænset. Og ja, vi ledte meget efter dem. Vi fandt dem også et par gange, ikke ret meget. Men ja, de er jo sjov at lege med, så det får jeg nogle klips af her. Kæft, vi er gule alle sammen, så er det lige, jeg skulle have lidt råd i det, men altså... Jeg var lige ved at købe det her skin på min telefon. Så var jeg godt nok blevet skammet. Der koster det 45 kroner. Holy shit, det er ikke alle tre købte det her skin. Det koster 30 kroner herinde på, så det... Jeg kan godt gøre det herinde. Har du lavet med et nyt item, Køn? Er et nyt item? Selvfølgelig er der et nyt item. Det skulle du ikke se. Skulle det vi har huntet efter? Hvad er det for et item? Det er en Firefly jar. Er de kommet? Nå, jeg så godt, de skulle være der, men... Nå, okay, det vidste jeg ikke engang. Har I fundet dem? Vi skal på skovtur. Altså, jeg har haft dem i et game indtil videre. Okay. Problemet er, man skal vente til det bliver nat, før man kan finde dem. Nå for sådan. Og så tænker jeg, Kønne, det er nat til at starte med. Vi lander bare på dem. Next. De spawner også. Ja, det bliver next, Kønne, ikke? Så det er jo dumme ting. Det er faktisk meget godt. Det, jamen, det kan jeg godt se. Det er godt dumt ting af mig, når jeg ikke har været med. Men... Kæft, hvordan fanden er du level 37? Spillet. Jeg har gamet. Hvor skal vi ind? Vi skal jo have fireflies. Jamen, vi skal vente til det bliver nat, så det kan være lidt i morgen. Er de over hele mappet, når det er nat, så? Næh, det ved vi ikke endnu. Okay. Skal vi så synge Old City, når vi finder dem? Ja. Det er altså en god sang. Det er det. Helt cracket en over. Er det dem, der er pisco? Ja, det er ikke. What? Nu sidder der en over. Ej, så sidder der en i kornet! Du kan jo se det. Hej. Du kan også se mig. Jeg tager noget en guld en af dem der, Jørgen. Og en guld P90 også. What? Ja. Ja, der er en person der. Åh, shit! Det kunne have gået rigtig lidt. Vil du spise en hej? Nej, men den var lige ved. Så sagde jeg til den, det skal den lade være med. Så gjorde den det ikke. Jeg sagde, at jeg prøvede at få en grå SMG. Ah, tæt på. Nå, men så skal vi reboot i Agency, som ikke hedder Agency mere, men The Authority. Nej. Vi skal derude, Kønne. Den virker jo ikke. Kønne. Åh, har du nu fundet... Okay, du har set Reddit. Kan da, man ved du. Okay. Ej, jeg er ikke sikker på, at det kommer til at fungere det her. Men jeg så ikke, at du gjorde noget i dag. Det er så nice ud. Okay, så prøver vi. Sådan her, ikke? Så man sådan bliver presset nedad, tror jeg. Så man har først en båd. Altså, vi har 3 minutter, cirka. Kønne. Jeg er ligeglad med gamet, hvis I får det der til at lykkes. Okay. Jeg ved ikke, det pres der. Okay. Her også. Kan man så svømme længere ned, eller hvad? Ja. Godt, hvad du kan bygge under vandet. båd. Vi rammer bølgerne rigtigt. Ja. Jeg har aldrig været så meget så meget besvær for at reboot. Og så, vi skal blive med at bygge nu kan du for helvede scan kone der, eller sådan der, noget. Der, jeg skal jo pre-edit det så. Ja. Der kommer en zone. Ja, det er rigtig vildt. Nej, det er lige. Kom nu. Vi har den. Jeg kan ikke nå den herfra. Hvad tæller på så? Så... Den gik i stykker. Nej! Vi tager nok så. Men det kan lade sig gøre. Så hvis man er virkelig desperat, og det er den sidste zone, og folk har fortrømme med at fight med hinanden, så har man lige siddet til at tage en båd med ned og reboot. Det er jo aldrig halvt sin bror også. Ja, det. Hold en. Det er jo The Flores Lava nu. Altså, jeg starter bare her. Og så bliver det bare højere og højere. Det kunne være voldsomt. Men ligger de så på jorden, eller hvad? De lyser en lille smule op, hvis der er noget effekt på.
Og så, ja, så ligger det, så kan du så samle dem op. Ja, i første kiste. Jeg har fundet en. Sådan, Isko. Ja, hvad gør de? Så hvis der du kaster den på ting og sager, så er der, så er der ild i lortet. Og de skader 40 damage til at starte med. Nå. Flere her. Okay. Sådan, Isko. And jumper væk. Jo. Oh. Det var jo lidt det. Jeg har så ikke engang set dem endnu. Jeg så ikke, hvor man skal lede. De ligger bare på jorden, ikke? Jo, du skal gå sådan til på træer og sådan noget. Til på træer. Så du kan høre dem, de lyder lidt ligesom cikader. Se. Ah. Wait, skal du have nogen selv? Har du? Ah, nej. Du har dem, Pimse. Kom så, tag den. Jeg hører til dem. Ah, de er døde nu. Det gør du ikke. Men du er ikke meget liv, det er ikke gør lige. Nej, hvor skal du, Pimse? Pimse. Det var ikke en sniper. Jeg vil gerne have min næste. Det må du gerne, værsgo. Skal vi sætte ild til hans bælt? Der er ild! Oh. Han løber bare væk fra. Ah, han sover midt. Han brænder. Hvorfor rykker han sig ikke? Hvor giver mange nades? Det er jeg ikke match til. Han, der er brand i hele lortet. Han er nok om det. Han har skaldet. Knocked. Okay, så der bare ild til alt muligt. Man kan se her, at der har været ild nu. Ej, stod du. Oh shit. Okay, de spreder rigtig hurtigt der. Sætter mere ild. Ja. Han lå ham der. Knocked. Nice. Dumme hej. Nej, du skal ikke komme herover. Jeg er pæn, det er faktisk. Hvordan? Jeg er herover mellem to hold. I am swimming! Der er også en der, hvorfor er det en der også? Svim! Ja, det får jeg ikke lov til det her. Der er simpelthen en grappler. Du skal lade være. Han skal bare ned ham der. Og han har 1 HP. Så skifter vi lige skin til noget, der passer til de der fireflies der. Jeg kan være fotograf. Okay. Skal jeg jo lige have hans vinger på. Jamen, vi går all in her. Det gør vi altså. Og lampen. Ja, selvfølgelig. Altså, hvis jeg ikke finder nogen fireflies nu, så er det scam. Jeg har mange ting. Nej, ikke. Han har fået et hus, han har fået en shotgun og en P90. Jeg har fået 2 AR. Hvad fanden? Der er simpelthen nogle af dine venner der. Oh. Der er simpelthen kun en af dem, der sniper. Ja. Der er en tank derovre, den er ny. Ja, og så alt det her. Den her nu. Det er sgu lidt du. Der er bare at sløbe at være. Der er en mulighed for, at vi bliver skamet. Ja, det er den nemlig lidt. Vi tester lige. Okay. Nej. Og boom! Først nu bor den lige ikke lidt. Lige sikkert samme boksen før. Der er en kaboom mere. Okay. Kan vi sætte os, i en busk eller sådan et eller andet? Ja. Yeah. Nej, jeg fik bongen, eller hvad jeg satte den ned, kone? Jamen det skal du, ja. Den ligger der lige der, jeg kan se. Ja, men det er den ikke. Den er inde i mit hoved. Nå. Så jeg kommer ikke til at kunne se noget resten af gamet. Nå, fedt. Hvad? Vent lige, prøv at sætte wait, den ned. Wait. Gjorde du det også? Ja. Ja, det er lækkert. Sådan. Prøv at zoome ind med din våben. Men. Den er jo synlig op på mit hoved. Jeg løber rundt ud med ingenting i hænderne. Wait, kan du tog min. Kan du smide den der, så tag min også? Prøv lige at sætte den ned, Isko. Ja, min forsvandt. Har du taget min? Jeg kan gøre noget. Min er væk. Jeg kan ikke se den. Nej, jeg er fucked. Der er 2 tilbage. Yeah. Så... Og der er en flyvende svamp. Er det muligt for at finde nogle fireflies nu? Hvis da vi venter til benat. Ja, nemlig. Solen er ved at gå ned. Jeg tror, vi skal her. Skal du mute? Ja. Og vi får solen. De her små træer. Jeg ved ikke, om de er her, men... Jeg kan ikke bare... En tilbage, det er det kan godt være, de først kommer lige om et minut eller sådan noget. Nej, det er nat.
Ja, det synes jeg da også, det er. Han... Hallo, lad nu være. Han har en god en cool hunting, kan jeg fortælle. Nej, han grabber væk. Ja, der havde jeg lidt håbet på, at han lige ville blive hernede. Se, det er lidt uheldigt. Nej, sorry. Hej. Der går han der, så vi sgu. Det er så træls, at jeg ikke lige er nogen af dem her. Kunne jeg måske redde i sgu? Det går jeg lige sgu da. Så bare nu er det helt nat. Nu kig. Jeg har min væg. Hej, Isbo. Ja, han er løbet med os. Han prøver rigtig meget. Og sådan virkelig, virkelig meget. Ja. Der får han altså lige sådan en high-el-dansen equipped her. Det har jeg sgu ikke. Det er lidt uheldigt. Nå. Der er en, der lige tog en forklædning på dernede. Er nok. Han har der gerne vil have min krop af det. Er nok. Er der skud? Nope. I skulle få noget nej. For el-danser. Ja, okay. Angry! Det er lidt mærkeligt, at man styrer hajen. Ja, nu skubber hende, men hun er ikke død. Hun død. Jeg vil lige... jeg kan give hende et eller andet lige nu. Det gider jeg ikke. Gør sniper nu. Han er 91 skudt. Han er nok. 4 gamer tilbage. What the 5 fuck? 5 gamer tilbage. What? Dramatik, jeg kan det. Det er rigtigt. Men jeg kender godt. Man tænker, man er squat, så tænker man 4. Det er det. Det er også, at I skulle tælle for 2. Det er rigtigt. Siger du, han tyk, eller hvad? Absolut carry. Jeg er alene i huset. De kommer derovre. Det gør de også. Du skal lige være med dig derovre. Han er nok deroppe. Okay, så er han ikke alene. Kender I det der, når man føler, man mangler et eller andet? Han dør i stolen. Med øjne, øre, næse eller mund. Nej, det er for hele hovedet. Så må han jo lade mig stå deroppe og skyde. En bitch. Hovedet giver mig. Han har ramt, han nok ham, Mads. Fuck, skønner. Han er intet skjold til det. Ja, han rører ned ham der. Han tog fall damage. Derinde, der har ikke det er træls. Der er det... Der er en tilbage. Pickaxe! Kone med det der. Ej, det kunne have været rigtig smukt det der. Så dejligt. Han har ramt 2 gange med en pickaxe. Sådan, Isko! Det er derfor, han tæller for 2. Han er både tyk og carry. Nå, det er bare det pæne hus, så er det. Skulle det dø, det skulle det der. Det er det selv. Sakke bliver ikke ejendomsmaler. Nej. Ikke selv det gamle stol. Det kan være, det er antikt og så smukt på sin egen måde. Fældig færdigt og grimt. Ja, okay. Der er 1 HP! Tak. Der er en, der er lysende mig. Jeg har stadig ikke prøvet at finde en endnu. Nej. Det er også uheldigt. Ja, lidt. Der. Okay. De er jo basically usynlige. Ja, men du kan alligevel høre dem. Ja, det er rigtigt. Der er noget. Jeg har 2. Der er en mere der. Wow, du er bare tæt ud. Nej, men jeg har 4. Jeg skal sige mod med. Du kan få en masse af mig. Det er gerne. Jeg tænker mig lige, hvem der kan poppe dem her, så kan jeg så miste det jo. Og de stakker ikke 3. Ja, på det 3. Der er i hvert fald vand alle sider. Der kan du godt lige være en. Ja, der er også en her. Okay, kønne, jeg holder stille. Ja, men jeg blev ramt af mod rotoren, ikke det hedder, hvad hedder det? Jeg ved ikke. Skal ikke sådan ind og føde bare lige med helikopter, men hvad? Nej, men så er det, vi skal gøre det nu. Hvis vi ender en fighter dør, så er det dårligt. Ja. Vi skal vente. Vi skal nok ned på jorden, så vi ikke bliver spottet faktisk. Ja. Og så skal vi bare sidde i en pusk og camp. Ja. Hvis vi bliver snappet igen. Ja, yeah, for jeg kan høre marauders. Wait, det kan godt være, det er dem, jeg så. Det tror måske... Ja, det er, de kommer der. Hej. De kaster en stink på os lige med. Jeg tror... Eller hvad? Nej, det er godt, de ikke kan ses i busken. Bare fortsæt jeres flyvetur, dreng. Ja.
Det er pæs godt. Gå, det er der. Det er jo mere end jeg gør. Go, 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 go. Hush. Okay. Inden her. You gotta find another bush. Du løber lige ind til det der. Nogle der glider. Og nogle der sniper for dem der glider. 5 gamere tilbage. Ja, den ene flygtede fra de 4 andre, eller? Det kan godt ske. Men så er der stadig en mere. Nej. Det er rigtigt, det er der ikke. Det er mig, nu er det mig, der ikke kan få med ting. Så når vi vil ned her, hvis der vi går ned, og vi skal op igen, så... så vi kan tage. Vi kan også stå her på kant. Der er nu. En helikopter nu. To helikopter. Bitches. Skal vi bare op? Ja, skal vi op og sætte ild til det også? Ja, men de har bygget brick. Jeg ved ikke, om vi lige skal vente, eller hvordan. Vi bygger 3 nu. Der er en, der launcher derop. Jeg ved ikke, om han er med eller mod dem. De fighter. Okay, okay. Jeg vil lige op og kaste en i hvert fald. Ja, de kommer flere ind nu. Op og kaste, drenge. Okay. Det er nu. Det er nu. Jeg ved ikke, hvor langt de kan kaste. Det var ikke langt nok, det der. Det var... I skulle prøve at sætte til mig nu, jo. Jeg har sat ild til et eller andet i hvert fald. Ja. Der er en, der er tæt på jer. Jeg har sat ild til ham. Sat ild til ham stød. Brændt om ikke. Okay, jeg har ikke flere. Jeg har... Fis, brænd, i, brænd, der er dit ud, i død. Så, ui, wait. Yeah! Wait. Brænd, mate. Brænd op i helvede. Og kan jeg lige nå at finde den? Kan jeg nå at finde den? Hvor hot stuff er den? Ej, hvor er den hen? Ja, yeah, vi siger tak til den nye module, så vi ikke ja, kan finde noget. Ja, det er lort, det her jo. Så vi ikke sætte spray 2 gange, i stedet for at danse. Fedt. Den kan vi finde nu. Det bliver den der. Oj, for helvede. Åh, kan vi stoppe? Ej, men jeg løber den her vej, så. Hvordan kan du løbe? Jeg ved det ikke, Isko. Det er lidt mange spørgsmål. Jeg kan... Hey, jeg kan emote, åh. What? LOL. Der er stadig lidt træerne. Ja. Oj, der røg det. Åh, der røg... Åh, ja.